Så er vi tilbage i enchantingshullet, hvor det er, vi stadig prøver at finde ud af at enchante her. Jeg kan ikke enchante noget godt på diamantsværne mere. Alright. Så jeg giver det videre, men jeg har et med sharpness 1, og så har jeg selv taget et af fire aspect. Det kan jeg få her. Og vi har to folk med buer nu, ikke? Jo, jeg har faktisk to. Jeg har en power 1 bue, jeg kan give væk, hvis det er. Var der nogen, der manglede sharpness 1? Men, og jeg har 60 pile, så jeg kan dele 30 pile væk. Jeg giver dem til Mummy. Mummy, så kører du, lad os lige få nogle pile ind først, ikke? Og så kalder du et navn, hver singer, for infanteriet. Ja, okay. Jeg har to sharpness, et svær, så hvis vi kan få en anden, det ved jeg ikke, om vi kan. Og vi skal altså have mere liv end de der grønne der. Jo, altså vi kan faktisk godt lave en anden, hvis... skal vi lave en anden, seriøst? Så kan vi få et sharpness 2 før. Og så combine lortet. Det ser ud som om, de teamer op de andre. Fordi så er det 4 mod 4. Ja, det må de ikke stadig ikke. Ja. Det er fordi folk brokker sig over, at vi er 4. Ja, men det var vi nødt til. Det, altså, så må folk brokke sig. Nej, de brokker sig ikke over det. Ja, hvem vil have sharpness 2? Jeg har faktisk to svar sharpness 1, så dem kan jeg aldrig lave til 2, hvis det er. Ja, respekt. Nu skal vi finde alle vores svær frem igen. God damn it, man. Er der nogen, der har et ekstra svær med et eller andet på? Jeg har et fire aspect. Jamen ikke et til oversøget? Nej. Epi, så kan du tage det her. Jeg har et sharpness 1, men det er jern. Det går ikke. Der er sharpness 2. Okay, fedt. Ej. Kan du bruge sharpness 1 til noget, så? Nej, jeg har sharpness 2. Okay. Hvad med dig, Beduna? Kan du bruge sharpness 1 til at combine? Nej, jeg har sharpness 2. Er det jer, der graver? Nå, ja, det ja, okay. Du planter simpelthen en skov nede i vores lille... Jeg var faktisk lige ved at slå AP der. Ja, don't do that. Vi skal op og have æbler. Ja, det skal vi. Ja, er det ved at være lyst? Hvad kan ja, vi det se? Er lyst. Vi kan ikke høre Phantoms mere, så... Nej, det ser flot ud. Kan vi... AP, du graver op. Jeg har en skov. Pas på, der har stadig godt været zombier under træerne. Ja. Ja. Og creeper. Og folk. Jeg har ikke en økse. Ja, jeg mist. Okay, det trækker ikke. Er der nogen af jer, der kan give mig en, et eller andet økse? Er det en hjerneansvarlig? Jeg ved, jeg har også noget hjerne. Ja, vi kan sagtens... Lav lige nogle... Ja, hjerneansvarlig, du laver nogle hjerneøkser. Ja. Nå. Jeg har smidt nogle pinde dernede, som jeg ikke kan nå. Jeg stiller mig lige op og holder lidt øje. Og scouter. Okay, så hold lige min ryg, ikke? Hvor mange økser? Jeg har en økse. Jeg kan vide om Sakis hold, fordi de var på vej på os. Og så ligger økser herovre. Altså jeg siger bare, hvis det der hold ikke var gået på dem, så var vi nok altså døde. Ja. Hvem mangler økser? Rimelig godt i hvert fald. Jeg mangler en økse. Ja. Altså jeg havde også set enden på det her spil der, da vi så de to hold der. Ja, især da jeg lige kom til at fange os ned i det der hul, for jeg troede det var en god idé. Da Katrine hun fik mig der, og jeg havde et halvt HP tilbage, der troede jeg sgu, jeg var gården. Og der er et skelet. Det er irriterende, du er væk, mand. Jamen, bare lav nu bare en kæmpe cirkel, mand. Det var det, jeg prøvede med, men der kom bakker hele tiden. Så jeg kunne bare ikke vende rundt. Det, okay. Æble. Har fundet et æble. Oh, fedt. Nice. Jeg fælder bare træer. Ja. Husk nu, at træerne, hvis de er combined med træ, der stadig står ved siden af, så skal I... Vi sørger for at fælde de andre også. Du har det der. Vi har altså 52 guld, vi skal bare, altså, virkelig bare have æbler for days, altså. Kan du kaste guldet til mig? Ja, hvor er du henne? Kommer lige over. Den guld ansvar lige her. Altså indtil videre, så vores byrokratiske virkelig vil. Okay, der er der Beduna edderkop på dig. Jamen, det er dag. Det er dag, så, men stadig pas på. Jamen, den... Ja, den hoppede lige. Der var jeg lige ved at være nervøs. Ja. Men der er string, hvis vi mangler det. Er der nogen, der har et herovre, string? Beduna? Oh, fedt. Okay, hvem havde smidt alt deres skrald lige der? Jeg tror, de har set mig. Jeg tror, de har set os. Fordi de siger, de er et andet sted. Ja, det er fint. Jeg ved ikke, om de er et andet sted. Og jeg ser et skelet. Jeg ser to skeletter. Ja. Der er også æbe derovre på den anden side, Beduna. Der går jeg igen. Jeg har fundet et æble. Kan du se det? Jeg skal lige ned. Hver singer tog det. Fint. Skal vi løbe på dem, eller hvad? Nej.
Ej, jeg synes, vi skal lige farme nogle æbler. Jeg synes, vi skal farme æbler. Der er ingen grund til at kaste. Nogen, der har æbler til mig? Ja, jeg har et. Jeg fik også lige et. Altså mig, der er nogen af... Ja, her, skal... mumme. Der er ingen grund til at gemme den i kampene, fordi stort set gælder bare om at få så meget liv som overhovedet muligt. Ja, inden man går i kamp. Ja, jeg smider et æble her, Bedona. Har smidt det der. Her. Og her et til, Bedona. Et til. Jeps. Okay, hvor mange? Vi får da mega mange æbler lige nu, gør vi ikke det? Ja, fik så mange. Så jeg skal bare bruge et æble, ikke? Og Værsinger, du skal i hvert fald have en del for lige at komme op igen. Det er bedre 4 æbler har vi nu her. Det er bedre for jer healet op. Begynd at spise allerede nu. Ja. Men var det, og det er også... Kan jeg også få et så? Ja, du skal også have det. Værsinger. Jeg smed lige her. Det er sådan der. Tak. Du skal have 3, ikke Værsinger? Jo. Så kommer jeg op her på næsten fuld liv. Ah, okay, jeg kan godt bruge et mere, hvis det var, vi fik det. Okay, du får her. Og Værsinger... Værsinger skal lige have 3 i alt. 3 æbler i alt? Ja, han skal spise 3. Hold da op. Ja. Han er dyr i drift. Skal vi så ikke... Skal du så ikke have en af vores? Sådan er det vel generelt. Mindre han skal bruge som cannon for dig, så... Har I set det hus, der ligger der? Næ, er det village? Ja, det er den der vildt der. Okay. Jamen, vi skal passe på generalen, ikke altså? Ja, det er godt, han lige tager nogle... Det er ikke være bagerst, han skal med i frem, jo. Det er ikke sådan en tilbageholdende general, du ved, der lige ser, hvordan det går. Åh! Oh! Skelet! Åh, nej. Så røg GG. Det kan være, han løb ind til dem, hvor de var. Oh. Skelet, har I jeg troede, de... jeg troede, de teamede. Nej. Det tror jeg sgu ikke, de kunne have fundet på. Nej. Har I har set skelettet herovre ved mig, ikke? Jo. Er lige fanget bag en... Bare sig til, hvis I finder flere æbler, for jeg har masser af guld. Jeg finder ikke æble. Jeg fælder bare træer. Der er et æble her. Jeg har fundet et. Super. Jeg stikker af. Jeg går også bare og fælder træerne. Så AP, du må være den æble ansvarlige. Der fælder æblerne. I løgn ind. For mig. Jeg skal løbe ind i os. Jeg tror, jeg løber derovre, hvor skelettet står, ikke? Ja. Jeg bliver simpelthen ved med at smide... Åh, der er der et crafting table. Se nogle koordinater, så flytter I jer. Her, Bedona. Æble. Cool. Hvad er guldsituationen lige nu? 19 stykker guld, 2 æbler har jeg på mig. Så det, du kan ikke lave flere end de 2 æbler? Jo, jeg har 2. 19 stykker guld. Der er til 1 guldæble mere, og så har vi 3. Jeg har 3 på mig nu. Altså 19 stykker guld, det skulle gerne være 2 stykker til i hvert fald, ikke? Jo, men jeg har lavet det ene nu, så der er 1 tilbage. Må jeg være med guldæble mere? Okay. Ja, værsgo. Nå, det var ikke til dig. I har begge 2 gult hår, jeg kan ikke se forskel. Jeg gør ellers. Hvorfor har du ikke breastplate på? Jeg har æble her. What? Okay, det havde jeg så ikke set. Åh, tak fordi jeg lige siger det. Vigtig detalje. Ja. Hvem er det her æble her? Det er mig. Okay, hvor meget liv er været? Okay, det går nok. Og I har masser af mad alle sammen også, ikke? Ej, vi har så meget mere liv end det. Jeg har spist 2 stykker mad eller sådan i hele. Så har vi ellers... Ja, jeg tager mit æble også, så er det færdigt. Ja, god idé. Okay, let's go. Så skal vi bare finde dem. Ej, jeg skulle have ventet til vi chartede. Skud af, mand. Jeg tager også guldæble. Ja, så får I fuld liv. Det gør ikke så meget. Vi har... Mumi, skal du have et? Halvanden minut. Det kan jeg godt. Vi har 2 minutter til, det bliver mørkt. Okay, skal vi... Så nu er vi næsten alle fuld liv på, for at være sikker. Hvor var det, de sagde, de var henne? Den der retning ude på savannen, tror jeg. Jamen, det var en løgn. Var ikke det lige det, Revenant skrev? Jo. Han må have været tæt på dem, ikke? Eller hvad? Jo. Ja, de må kunne have plus på ham. 20 blot. Han blev skudt af dem. Ja, men skal vi lige følge sig ad? Ja, vi skal holde sammen. Ja, jeg går bare lige herop og kigger hurtigt. Famous last words. Ja, er I andre med? Ja, semi. Ja, jeg ser dem. De er ude på savannen. Okay, Bedona, vi skal lige have Bedona med. Ja, her. Grouchet, de kommer ikke, vel? Jeg kommer op over en bar, jeg kan ikke se en skid. Jo, de kommer, de kan se os. Tror jeg, se jer. De er oppe. Jeg er crouched. De er den retning, jeg kigger. De ses. De skyder. Er I ved at være klar? Ja, jeg kan også godt lige skyde. Skal vi frem? Jeg har stadig ikke nogen bue. Sæt lige en mur. Okay.
Det er det episke slåskamp, den her. Har vi flere guldæbler? Hvem skal bruge? De har bygget et fort. Hvem skal bruge guldæbler? Jeg har 26 absorption tilbage. 26 sekunder. Okay. Jeg har 45. Giv det til ham, der løber forrest. De healer op nu. Bims er den eneste, der har lavt liv. Så hvis vi... Hvem er den bedste på deres hold? Det er Grip. Værsinger fra Satan. Ja, hvad er det? Hvor er du? Du bliver ramt. Nej, nej, nej. Jeg er sgu ikke blevet ramt. Har du lige fået en pil i bæret? Er det? Ja. Nej, ikke hos mig. Nå. Nå, okay. Det lignede bare. Nå. Er det Grip? Alle mand på, eller hvad? Hvad siger det dig, der ligesom... Eller, altså, Bims, han... Ja. Bims, han har fortalt mig, at han har været totalt PvP-nørd engang. Ja, Grip eller Bims, ikke? Så en af dem prøver at flanke lige nu, så vi skal... Er I klar på at løbe mod venstre? Altså, venstre om? Ja, der er en, der er på vej ud mod venstre, han er lige bygget der. Er I klar? Skal vi bare løbe efter dig? Jeg har ikke set. Ja, gå nu. Nu. Løb alle sammen, løb alle sammen. Jeg er forrest. Oh, nej, altså... Jeg ramte en gang, Grip. Du er for langt frem, du er for langt frem. Det er okay. Lige vi kommer nu, vi kommer nu. Ja, jeg sidder med svær. Her er det Grip, er det Grip? Det er Grip, ikke? Jo. Han er ramt. Jeg kommer op til værtsingen. Jeg ramte det, jeg ramte det. Jeg er død. Med svær. Åh, pis. GG. Okay, sorry, det er min fejl. Hvem går vi på? Grip. Grip, vi er stadig på Grip. Jeg kommer. Jeg kommer. Okay. Jeg har halvt i liv, jeg er død nemlig. Damn. Jeg er død, ja. Okay, okay, okay. Hvem er det, der er så langt væk, hvis vi skulle gå på Grip? Jeg ved godt, jeg selv, ikke? Jeg var på Grip. Jeg var bare den eneste. Ja, jeg miste. Jeg... Det er min fejl, den der. Åh, oh, nej. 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 Se, vi dør, når vi ikke går og laver den der. Ja. Okay. Ja, det fortjente dem, når vi spiller så dårligt. Damn. Kom så. Nå. No. Jeg kan aldrig muligt klare den vi her fik... selv. Ja, tag Bimse, tag vi Bimse. Vi kunne have taget Grip, mand. Grip har et hjert tilbage. Mumi, lad være med at... Lad være med at... En pil på Grip. En pil på Grip. Han lever allerbagerst. Åh, det var tæt på, det der, Mumi. Det var også tæt på. Åh, kan vi gøre... De er efter dig. Han skudde efter dig. Ej. Fej aspekt betød ikke en dyt her, mand. Bimse. GG. Huh. Det var sgu dårligt spillet også til sidst. Ny episode. Episoden er slut. Simpelthen. Spillet er slut. UFC er slut. Ej, jeg synes, vi gjorde det godt, ikke? Ja, jo. Jo, det gjorde vi godt. Okay. Vi fik en masse kills. Tak for kampen i hvert fald. Det var jeg godt synes, det var godt. Selv tak. Og det var så sådan, det gik til, at jeg deltog i mit første UFC på Ponyz++. Og det gik jo faktisk lidt bedre, end jeg egentlig havde forventet. For jeg havde ikke forventet, at jeg ville klare mig særlig godt. Jeg havde forventet, at jeg ville dø som den første. Og det troede jeg egentlig også, da jeg begyndte allerede til fall damage til at starte med. Det var lidt dumt. Men jeg kom tilbage, og jeg tror ikke, jeg fik dræbt nogen. Jeg tror, det var de andre, der fik kedelsene. Men jeg fik der nogle slag ind, og vi overlevede til en anden plads. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Husk at smide et like, husk at subscribe, og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Hej!